Det er sådan lidt en halvtrist februar lørdag, og udenfor er der 4 grader, totalt diset og vådt og trist. Men herinde i min lille hule, der er det faktisk ret okay at være. Det er første gang jeg nogensinde har bygget sådan en et tag til min båd. Og efter jeg har gjort det og fundet ud af, at det var egentlig ikke så svært igen, så tænker jeg egentlig, hvorfor jeg egentlig aldrig gjort det før, fordi at det er noget nemmere at komme til at lave ting herinde. Og træværket på båden, der kan man se, at den har det noget bedre af det. I dag der har jeg et par projekter, jeg skal have lavet. Eller jeg ved sgu ikke, om jeg skal have lavet dem eller ej. Jeg skal i hvert fald ned og kigge på det. Så det er jeg i gang med nu. Se her. Hvis man kigger her. Det første projekt, jeg har lavet, mens jeg har haft mit lille tag, det er, at jeg har fået sat en solcellepanel på. Det har vi tænkt over det nogle år, og de koster jo ingenting mere, og så faktisk det sværeste er, det er jo egentlig at finde ud af, hvor skal den sidde hen, og hvordan får jeg kørt ledningen igennem derfra, hvor den kommer igennem skroget, eller igennem ruftaget, og så ned til batteriet. Det har faktisk været det, der har taget længst tid at regne ud, hvordan jeg gjorde det, så det stadigvæk så pænt ud. Så nemt gik det altså heller ikke. For da jeg monterede det første gang, så manglede jeg lige 50 cm ledning, for at jeg kunne nå batterierne. Og så må det jo sådan set starte forfra. Dagens hyggeprojekt, det er så at finde ud af, hvor der kommer vand ind i båden. Sidste gang jeg var hernede, i forbindelse med montering af det der solpanel, så opdagede jeg pludselig nogle rum helt herude under den forreste, vi lige prøver at komme med. Ude under den forreste køje. Og der var fyldt med vand. Det har jeg aldrig rigtig kigget på før. Ja, vi kører lige tilbage her, så kan man se her, det jeg ved ikke rigtigt. Når jeg er i gang med nogle projekter, så har jeg en tendens til at rode ud over det hele. Men jeg har styr på, hvor mine ting er. Jeg tror faktisk, man kan kigge herinde også. Der har jeg også været i gang med at finde ud af noget med at få monteret noget på batteriet. Men jeg ved, hvor mine ting er. Og jeg har styr på det. Og så til foråret, så kan jeg rydde op, og så det har Sasha aldrig set, hvor slet det er. Det er selvfølgelig lidt dumt af mig at optage det. Lige nu er jeg i gang med at tørre det herude, for at jeg lige kan få styr på det. Vi kan prøve at kigge herned. Det var i det her rum, der ligger helt herude. Der fandt jeg 80 liter vand. Faktisk i det her rum, og så rummet ved siden af, så det har skvulpet lidt rundt. Men det kunne jeg simpelthen ikke forstå, hvor det kommer ind fra, fordi at herude, hvor man kan se, der er boret et hul af den tidligere ejer, der er der faktisk ingenting. Der er ikke forbindelse ud til, skulle det ikke være. Så er jeg inde på en hjemmeside og finde ud af, hvad det kan være. Altså, hvor kommer vandet fra? Og der er internet, det er jo fantastisk til at hjælpe med de her spørgsmål. Og det viser sig åbenbart, at der er flere af de her Hans 371, der har problem med, at der kommer vand ind der, men der er ikke rigtig nogen, der sådan har en endelig konklusion på, hvor vandet kommer fra. Muligvis er det fra drænet fra Ankerbrønden. Det er det, jeg skal undersøge i dag, om det kommer derfra. Eller muligvis er nogle af samlingerne, men 80 liter, det har altså rimelig meget. Det kan selvfølgelig have stået der rigtig længe. Jeg aner det ikke, det er et rum, jeg kommer og kigger i ret ofte. Så det skal jeg kigge på i dag, og så er planen, som man kan se, der er også andre hans ejere, der har gjort, de har simpelthen skåret ud, og så har smidt en inspektionsluge i det rum dernede i stedet for, således at man kan selv kontrollere, hvornår man ligesom tømmer det op, så får tømt for vand, hvis der nu eventuelt er. Men hovedformålet må jo egentlig være at få lukket det her vand, fordi jeg gider simpelthen ikke have vand i min båd. Så nu skal jeg til at møve mig ud foran, men det bliver altså med det andet kamera.
Efter at have tømt ankerbrønden, så tjekkede jeg den for synlige skader. Og jeg bankede på den og kiggede den efter i alle sømmer, men der er stadigvæk ikke noget endegyldigt svar, hvor vandet det kommer fra. Ja, det er helt sikkert ikke ankerbrønden. Den fik en lille smule Sikaflex i drænehullerne, men jeg tror bestemt ikke, det er der vandet kommer fra. Så skulle lugen bare monteres. Det var ikke det helt store problem. Så nu kan jeg krydse den af min to-do-liste.